Hvad skal du være opmærksom på, hvis du skal vælge en bilforsikring for første gang? 1. Det er dækningstype. Det vil sige, om du skal vælge mellem ansvarsforsikring, det som er lovpligtigt, eller en kaskoforsikring. 2. Selvrisikoen. Tjek altid, hvor meget er din selvrisiko på den forsikring, du skal købe. Lad os sige, hvis du har en selvrisiko på 5.000 kroner, betyder det faktisk, at når din skade overstiger de 5.000 kroner, så betaler forsikringen resten af summen. Derfor, du skal tænke på, om du har råd til at betale for den selvrisiko, du vælger. 3. Vil du have ekstra dækning? Der er nemlig mange forskellige dækninger, man kan vælge. Men selvfølgelig skal du blive dækket af det, du har brug for. 4. Du skal også tænke på det forsikringsselskab, som du skal hen til. Hvordan er deres ry? Så læs nogle anmeldelser og sig, hvordan de dækker deres skader. Så er det vigtigt, at du overvejer det rigtig godt, før du vælger en forsikring. Tak fordi du har kigget med, og husk, der kommer en ny råd i morgen.